Hvad er det, du laver? Åh! Nej! Har du selv sat hjul på? Ja. Jeg har ikke prøvet det der nu at lave noget uden thrusters. Du kan bare bruge den, der hedder wheels der, så kan du så bruge det som motorkraft. Så kan du vælge, hvor stærkt de skal være i torque. Nå, ja sgu da. Så kan jeg bare ikke dreje den. Tiffen! Run! Nej, ikke dreje den mig. Kæft, de store der i hjul. Ja, de er nemlig. Den kører ikke særlig hurtigt. Det er ikke ret så hård. Det kan der komme til. Wow. Gunk. Gammel lort, mand. Hvorfor kan jeg ikke få det til at virke, Kasper? Hvad? Få den til at køre? Den kører også alt, hvad den kan, men den er bare... Det kan lige hjælpe dig med, at skære det. Nu lige har sat vægten lidt ned på den der store, tunge ting. Nå, ja, nu kan jeg godt se, den bevæger sig. Nå, hvor er der alt det, den har lært. Hvad smager han sig? En Marshall. Nå, sådan en. Okay. Åh, der er god udsigt heroppefra. Ja, du er vimtosset, mand. Hvor er du henne? Jamen på den her side. Ja. Jeg er på de der, en af de der to højhus. Jeg kan se, jeg er dernede i sådan nogle små bitte myre. I believe I can fly. Lol, det døde jeg engang af. Ej, den er fin. I created a monster that nobody wants. Hvordan kommer efter dig? Hvordan kommer efter dig? Det er vildt bedre. Det er vildt bedre. Lige for. Åh, fuck. Hvad kører I her? Kører de mig? Sorry, baby. Haha, guess what? Goodbye, world. Kasper, så tager jeg ud på rejse nu. Ja. Ej, jeg skal med. For delen, jeg skal med. Kom, nej. Hvis du kan parkere den her nede på jorden, så kan jeg måske lande oven på den. Eller køre oven på den, så kan jeg hive mig op med min bil. Nej, kom, nej. Den har det med at flyse i vej. Den fies brænder her. Perfekt. Hvorfor kunne du have den igen så? Jeg skulle lige have den lined up her. Skal jeg lade kanter på eller hvad? Prøv lige noget. Kan du flyve? Ja. Skal jeg prøve? Mm. Ej, okay. Den er lidt for tung. Hvor mange balloner har du sat med? Det er balloons. 500. Force. Har du sat meget i force, eller er det bare... Nej, det er bare 500 standard. Oh! Er det også 500? Nej, 2000. Okay. Jeg måske få vejet med tre i en side og to i alle hjørner. Bilen, den fik også lige en på. Hvor fanden er den så tung over den side der? Den er stærkere derovre. Det giver ingen mening. Jeg får den mig lige mere herovre. Stadigvæk. Jeg tror det måske, det er fordi bilen, den står lige. Farvel, de auto! Ah! Hov. Ah! Okay, så bliver den bare hårdere. Nu går det nedad, du. Åh! Oh! Slet ikke noget at følge mere. Så lander den derovre. Sådan. Ikke flere balloner. Jo, der var lige en på bilen. Væk med dig. Du må bare ikke ramme den. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Sådan. Nej. Sådan. Kan vi lave en stol? Det er der her. Skalerne kan køre stærkt, så man nemmere styrer. Jeg ræs rundt herinde. Kan vi ikke bare begge to lave sådan en der? Åh, jeg vil have madrasser til at hænge efter min. Ja. Og der bruger du bare et rope, fordi så vil jeg også gøre det. Ja, construction props. Så helt op. Og det var bare en hønne. Dem vil jeg sgu ikke have. Hvorfor får jeg bare dem her? Nu skal du bare lige trække op af gulvet. Okay, der er et eller andet, jeg har lavet forkert. Har du thrusters på din?
Ja, men jeg har kommet til at lave den forkert. De madras, der var stok i mig. Oh. Madras, kom her. Hvorfor er det min, den drejer? Det ved jeg ikke. Sådan, så virker det. Jeg tror, det er madrassen, der drillede eller et eller andet. Kom her, madrasser! Madrasser! Du har begge to brug. Og mine, der har valgt elastik. Så er de elastiske. Mm. Så når du kører en over, så strammer den sig ud. Fuck, det ser godt ud. Nå, lad os køre rundt i byen. Hvor er du henne nu? Du er der. Åh, oh, jeg strammer midt i det hele. Okay, min fremad thruster, den drejer til den ene side. Prøv at vise den på. Der. Det burde fungere. Og så har du problemer. Det er nogle af madrasserne hang fast i forkantskanten. Så jeg bare kørte videre, så strak den bare elastik ud ind, så jeg ikke kunne strække elastikken, men så hang jeg bare fast. Så gav jeg bare noget mere gas, og BAM! Hvor fandt du hen, baby? Jeg er langt væk. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor jeg er henne nu. Den drejer stadigvæk til venstre, når det er... Det må være noget med hjulene, så. Jamen, hvordan har du sat dine hjul op til at være keys på dem, hvis du har brugt dem, der hedder wheels? Jamen, jeg bruger ikke... når jeg er for helvede, det er jo nok derfor. Eller det ved jeg ikke, det burde jo være det samme. Så hvis du skyder på den ene side, så er det modsat af hinanden. Hvis du skyder på højre og venstre side. Nej, det er kun, når jeg trykker fremad, så drejer den til venstre. Hvad for en forward bruger du? Hvad? Hvad for en bruger du bilens egen forward? Jeg bruger begge to. Men når det er, jeg bruger bilen og bare kører den normalt, så gør den det jo bare normalt. Men når det er, jeg bruger min thruster til fremad, så drejer den til venstre. Jamen har du også wheels på? Jo, jeg har to wheels på. Har kørt du thrusters på samme wheels? På samme key som wheelsene? Ja, på det samme taster, ja. Hvis du så har en wheels på højre og venstre, så bruger du fremad, så drejer den rundt om den side, så... Fordi den ene, der vil bakke. Sådan der, nu har jeg i hvert fald slået de der med hjulene fra, så det kun er thrusterne. Ja, så kører det. Hvor er du henne af nu? Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Jeg prøver bare at køre her henad. Så ser vi, vi møder dig på et eller andet tidspunkt. Er du i et stort åbent område, eller hvad er du? Nej, jeg er i et lukket område. Der er du. Kan du se mig? Ja, vent. Hey! Hvad så, dyven? Kommer du her tit? Ja. Jeg skal den her vej. Okay, kommer. Nej, skal vi ikke. Jeg tror ikke, vi kan køre igennem der. Er det en challenge, eller hvad? Det kunne godt blive det. Kom nu. Jo, det går. Nogenlunde. Jo. Sådan der. Men hvor fanden tager vi så hen herfra? Der er ikke noget til højre. Der er ingenting hernede, Kasper. Det er en snydevej. Du kører bare op på væggen. I don't give a fuck. Det er bare på taget. Prøv at køre den her vej. Ah! Hvad fanden har jeg gang i? Jeg ved ikke, hvor du har den nu igen. Så er ned ad vejen, vi kom fra. Jeg er et lille bitte hum, og så ligger jeg bare på taget næsten. Vi skal bare ind i minden. Der er sådan en spræk nede for inden af den vej, vi kom fra. Det kan jeg se. Jeg ved ikke, om vi har været hernede. Det tror jeg ikke, vi har. Eller jo. Har vi? Nej, det har vi ikke. Oh! Shit, mand. Så kør der ordentligt. Ej, en udsigt, mand. Da man kører hernede af. Shit. Har du fundet mig? Nej. Når der er sådan en rende, ligesom der er nede i... ligesom der er i GTA 5. Og det er der, du var. Som du kan køre ned i. Der var du. Hej Kasper. Du er død. You killer me. Stop killer me. Stop killer me. Oh, for satan. Du også kører op og væk. Nej, jeg har prøvet det, kan jeg ikke. Så kører jeg lige her og se, hvad du skal her. Hvor er du henne? Kører op og væk ned for enden eller kan du se mig? Nej. Og helt oppe i toppen næsten af et højhus, der er nede for enden. Åh ja. Du er deroppe. Kom bare ned igen. I wanna race you to the finish line. Jeg skulle ikke heroppe. Jeg ved, hvad der er heroppe. Spændende. Der er fandme en bil, der er vendt på hovedet hernede.
Nej, ja. Ja, han har det ikke for godt mere. Desværre. Hvor fuck er du blevet af nu? Jamen, jeg kan lige se det, jeg kan godt se dig. Kør op af den, skal det? Ja. Jeg tror, du kan det, fordi du har noget anderledes stik på. Ja, så bruger jeg lige thrusters. Jamen prøv at se, hvis jeg vil køre op ad den. Jeg kører bare ind under. Ja, min dæk er så høj, så jeg ved bare halvvejs over den der. Bare det mindste, der skal til, så vælter man bare en kul. Hvor fanden er du henne nu? Jeg kørte bare op. Kørte lige hen til kanten igen. Se mig. Nej. Og der er du. Hvor fanden er du? Nej, den anden vej. Nej. Kasper, du kører fra side til side. Du skal køre hen til den. Du skal følge den der å, der ligger. Nå, det lige vidste jeg ikke. Du kører fra side til side. Ja. Hvad er der herinde, hva'? Du fandt hul. Og jeg er dybt inde i. Åh, lorte fortorv, mand. Det ødelægger alt det sjove. Gudu! Du kommer altså ind nogle mærkelige steder, gør du. Det sagde hun også. Ja, hvad med dig selv, mand? Sådan der kan jeg jo ikke køre. Og væk var du? Hvor meget har dine thrusters på? Jeg tror stadigvæk, det er det der 1085 eller et eller andet, eller hvad det var. Kom ned igen. Hvordan skal jeg forklare? Hvad? Hvordan skal hun forstå? Hvem? Men hvis jeg siger alt umuligt, hun vil vende sig og gå. Hvor fucker du nu hen? Det er et godt spørgsmål. Nu kører jeg over på en eller anden vej. Du er heroppe, hvor vi kørte på vores julekuglecykel. Eller julekuglebil. Og der kan man køre sådan rimelig smooth herovre. Fordi der ikke er noget fortov. Wow! Og så faldt jeg ned. Nej, jeg landede oven på et tag.